Nattog til Sjællandsspor 4, 1432. Normalt tager det 3 timer at køre med sådan en her fra Aarhus til København. Men på grund af sporarbejde tager det en time ekstra. Nogle rejsende er kørt helt af sporet, og de tager bussen i stedet. Vi er hoppet med på bussen til København for at høre, hvorfor de unge passagerer har valgt bussen frem for toget. Jeg tager den i dag. Jeg bor i København og skal hjem til København i dag. Og jeg tager den, fordi togtiden mellem Aarhus og Vejle er forlænget på grund af sporarbejde. Det er ikke kun rejsetiden, men også prisen, der får de unge med på bussen. Før der tog jeg ofte tog, og nu har det både med pris og også tiden at gøre. Hos busselskabet Abelskov kan man godt mærke, at passagererne ikke gider den ekstra time på skinnerne. Tilgangen af passagerer er blevet noget større ved vores koncept. Folk har lidt den der med, hvis DSB har forsinkelser, eller hvis de har nedbrud på linjen eller et eller andet, så kommer de lige så snart, at det er sket. Passagererne er ikke sikre på, hvad de vil gøre, når toget igen sætter farten op. Så vil jeg overveje at begynde at køre med DSB igen, fordi jeg synes, det er mere komfortabelt, at man kan sidde det samme sted i 3 timer, eller hvor lang tid det tager, i stedet for at skulle op på færgen undervejs. Nu har jeg jo så vandet mig lidt til at tage bussen, så hvis det som sagt passer med de få afgange, jeg synes, der er om dagen. Hvis det passer med, når de er afgange, så kan det meget nemt være, at jeg vælger bussen. DSB udtaler til Aarhus Ung, at de regner med at få endnu flere kunder end før, når de igen kan levere tog til tiden. Ja, men nogen vil nok hoppe lidt tilbage til DSB igen, og andre vil blive hængende. Og, ja, det er svært lige at spå om selvfølgelig, men jeg tror da på, at vi fastholder nok nogen af dem.